Arbejde, der skal laves her. Hvor er Lars henne? Han sidder mest og sidder. Like to learn more about? So you'd like to find out more about this lovely 1926 Ford sedan. That's totally understandable. I own one myself. Nej, det vil sige, at man gik først op med en lille tangbrænd og satte sig på kanten af det hele tiden. Vi var helt ned og blev så fuldt ind og hvilede sammen og få en kop kaffe, se eller hvad det nu var. Og altid en småkage, hvis vi ikke selv havde kommet til at spise. Jeg hedder Jørgen. Jeg er gift med Lena. Lene mødte jeg ved en tilfældighed hos sine venner. Hun er i tilbage. Ja, er der noget som praktisk? Ved du ikke, om der er nogen, der har snakket med naboerne efter i lørdags? Nej.
Det var en fed fest, altså, men jeg tror bare, der er nogen, der er glade over musik. Det er bare, hvis det nu var værd at vide, ikke? Men det er så sjældent, og musik. Jeg husker overhovedet ikke, at de brugte sminke og piger, og jeg husker heller ikke overhovedet, at de havde farvet i mine sko dengang. Det var...